Og så en vejrudsigt. I aften bliver det efterhånden mere skyet vestfra, og i løbet af aftenen og i nat vil der komme stedvis regn. Vi får en svag til frisk vind fra nordvest og vest, og temperaturerne ligger mellem 1 og 5 graders varme. I morgen en overgang lidt sol i den nordlige og østlige del af landet, men ellers bliver det mest skyet. Svag til jævn vind fra vest og nordvest, og temperaturer mellem 2 og 7 grader. Du lytter til Radio 24/7. Danmarks nyheds- og debatradio. Hør os live eller on demand på radio247.dk. Velkommen til Globus Kina med Christina Boutrup. Ja, velkommen til årets første udgave af Globus Kina. Fejringen af nytårsaften endte fatalt i Kinas finansielle hovedstad Shanghai, hvor 36 mennesker blev trampet ihjel og mere end 47 mennesker kvæstet. Det skete på byens berømte havnepromenade The Bund, hvor myndighederne tilsyneladende ikke kunne kontrollere de tusindvis af mennesker, som var mødt op for at opleve et stort nytårsshow. Det har ført til hård kritik af Shanghais regering på de sociale medier, og det har som sædvanligt fået myndighederne til at censurere, hvad der bliver sagt og skrevet. Jeg får besøg af Kasper Wigman, som følger de sociale medier i Kina tæt, vel at mærke på kinesisk. Derefter får jeg besøg af Henrik Anker Olesen, som arbejder med at finde egnede investeringsmuligheder for kinesiske virksomheder i Europa og USA. Det er om cirka 20 minutter. Derefter taler jeg med politisk analytiker Troels Mühlenberg om, hvad der er på spil, når den danske regering blankt afviser at mødes med Tibets religiøse leder Dalai Lama. Sidst i udsendelsen skal vi høre, hvorfor Arla Foods har valgt at sætte priserne ned på dansk økologisk mælk i Kina med næsten en tredjedel. Velkommen. Men inden vi går videre, så skal vi lige runde de vigtigste nyheder fra Kina, og det gør jeg sammen med dig, Kasper Wigman. Velkommen til. Ja. Du har læst Kina-studier på Københavns Universitet og er specialiseret i sociale medier i Kina. Sammen analyserer vi den her tragiske ulykke i menneskemyldret på The Bund i Shanghai, som kostede 36 mennesker livet. Det om cirka 7 minutter. Først så skal jeg lige nævne en spektakulær dom, som er afsagt i Jiangsu-provinsen i det østlige Kina. Her er 6 kinesiske virksomheder i en by, der hedder Taizhou, blevet dømt til at betale en samlet bøde på 160 millioner renminbi. Det er så cirka det samme i danske kroner efterhånden. Og den bøde har de fået for at udlede 25 tons urenset spildevand i 2 lokale floder. 14 mennesker er blevet sigtet for deres rolle i forureningen, og der er uddelt bøder og fængselsdomme op til 5 år. Dommen bliver set som en stor sejr for miljøforkæmper i Kina, og det er selvfølgelig rigtig positivt, fordi den kan skræmme andre virksomheder, som hæmningsløse med til at forurene Kinas floder og søer. Men det hjælper jo ikke på den skade, der allerede er sket. Hvad tænker du om det her, Kasper Wigman? Altså, det er jo et skridt i den rigtige retning, fordi at forurening er jo et kæmpe problem i Kina, og styret i Beijing har også været ude at sige, at det er en af de højeste prioriteter, det er at bekæmpe den her forurening, som er blevet så stor i Kina, blandt andet med Beijing, at det nærmest nogle dage er decideret sundhedsskadeligt at gå ud på gaden. Og det er jo noget, der ligger mange kinesere på sinde, at de vil gerne have rent drikkevand, og de vil gerne være sikre på, at den luft, de indånder, ikke slår dem ihjel. Og det er også noget af det, der bliver folk ytrer sig om på de sociale medier. Det er det blandt andet. Man har haft en ballade i Beijing også, hvor folk ytrer sig på sociale medier, var meget utilfredse over luftkvaliteten i byen. Så det er et skridt i den rigtige retning, og det er noget, at styret er nødt til at tage hånd om, før det her for alvor løber løbsk. Og så er det noget, der måske i sidste ende skal skade styrets legitimitet i Beijing. Ja, så kan man sige, at den her bøde er jo til at tage at føle på. Nu ved man jo ikke, hvor store de er til de her forskellige virksomheder, men samlet set 160 millioner renminbi. Jeg kan huske tidligere for nogle år siden, da man havde det her kæmpe eller udslip af benzen, et farligt kemikalie, som røg ud i Songhua-floden op i Nordkina. Og det fik hele verdens interesse, fordi den her flod løber op i Rusland. Og der kan jeg nemlig huske, at bøderne var utrolig lave. Altså det var sådan noget 100.000. Og det er klart, at hvis man kan slippe afsted med at lave sådan noget, og det var jo med vilje, at de ledte det her ud efter en eksplosion ude i floden, i stedet for at rense det op. Så der er ingen tvivl om, at det betyder noget. Og så har Kinas præsident Xi Jinping flere gange udtalt, at verdens største hær, folkets befrielseshær, skal være klar til at vinde en krig. Han har typisk brugt de her ord i forbindelse med udtalelser om behovet for en modernisering af Kinas militær og mere træning. Den form for retorik har naturligvis skabt endnu mere frygt blandt Kinas nabolande, som jo allerede føler sig ret truet af Kinas voksende selvsikkerhed, og ikke mindst den kinesiske fremfærd i det sydkinesiske og det østkinesiske hav. Men hvad er Xi Jinping egentlig ude på, når han siger, at hæren skal gøre sig klar til at vinde en krig?
En teori går på, at det i virkeligheden handler om hans antikorruptionskampagne, som jo også omfatter militæret. Hvad tror du om den teori, Kasper Wigman? Jeg tror, at den er til dels ret, men jeg tror, der er mange sider i den sag. Selvfølgelig vil man godt holde styr med militæret og sørge for, at alle generaler, de ikke har sideerhverv og skaffer sig til egen lomme. Og det har de jo til siden. Det har de også gjort. Der har også været nogle generaler, som er blevet afsat i Xi Jinpings antikorruptionskampagne. Så det er i hvert fald en side af sagen med, at Xi Jinping han er godt i gang med at konsolidere sin magt, og derfor skal han kontrol over hele Kina, det er blandt også militæret. Men Kina er jo blevet i hvert fald en økonomisk supermagt, så derfor skal militæret jo også matche det. Fordi ellers så, altså man kan se tilbage for 200 år siden, hvor Kina også var en økonomisk supermagt, men hvor englænderne så bare kom med deres gunboat diplomacy, og så fik vi opiumskrigene. Så det er jo klart, at Kina vil også gerne have et militær, der ligesom matcher deres nye supermagtstatus. Så du siger, at det er faktisk meget naturligt, at man siger det? At han siger det? Altså det følger meget godt i linje med, hvad vi har set de seneste år, med at de opruster sådan, i hvert fald den militære retorik, hvor de også sidste år lavede den der Aircraft Identification Zone, hvor at fly, både kommercielle og militærfly, der fløj ind over det østkinesiske hav, skulle fortælle, hvem de var til kontrolcentret i Beijing. Ja, det blev der også skabt meget furore om i nabolande, men der skulle man jo også lige huske, at den slags zoner er der jo mange andre steder i verden. Det er bare nyt, at Kina nu også gør det. Og så har den kinesiske regering også lavet en ny lov, som er målrettet udenlandske NGO'er, altså græsrodsorganisationer. Og den her lov skal øge kontrollen med græsrodsorganisationer, som der jo hele tiden bliver flere af i Kina, blandt andet inden for miljøområdet, hvor der jo er kæmpe behov. Og regeringen har et ret ambivalent forhold til dem, fordi den på den ene side har brug for civilsamfundet, har brug for almindelige frivillige, som går ud og tager vandprøver og er med til at afsløre netop sådan nogle ulovlige udslip, som det vi lige har talt om. På den anden side så udgør det jo også en trussel, fordi de åbenlyst viser, at man ikke har styr på tingene, eller at myndighederne vender det blinde øje til den slags problemer. Tidligere så skulle, altså det nye er så, at de her udenlandske NGO'er skal registreres og godkendes af myndighederne som det, de er. Og der kan man sige, at tidligere ved jeg, at mange udenlandske NGO'er bare er blevet registreret som et firma, og dermed har de ligesom snodet sig lidt i systemet for overhovedet at få lov til at operere i Kina. Men tror du, man skal se det her som en øget kontrol og overvågning? Altså, er det sådan strammer grebet om deres bevægelsesfrihed, eller er det bare positivt, at man måske begynder at kunne blive registreret som det, man er? Jeg tror ikke, man skal se, at de gør det for NGO'ernes blå øjnes skyld. Altså, det er helt klart et element af kontrol, det her, som også følger god i linje med al den kontrol, man ellers har set det nye styre lavet, at de har kontrolleret grebet om medierne, de nye sociale medier, og sådan mange instanser i det kinesiske samfund, og det her, det følger egentlig samme linje med det. Og udenlandske medier. Præcis, og man har set styret af Xi Jinping køre sådan en ideologisk linje, hvor man sådan er lidt på vagt over for vestlige ideologier. Der er jo mange vestlige NGO'er, som måske... Ja, som er kristne. Spreder budskaber med vestlige sådan, værdier. Det vil kineserne gerne være på vagt på. Altså senest her har vi set, at Xi Jinping nærmest har lavet et korstog mod jul, traditionelt vestlig jul, fordi at det er de kinesiske værdier sådan, og marxistiske ideologier, som skal lidt i højstedet i forhold til vores vestlige værdier. Er du træt af nutidens Christiansborg? Så findes der et andet folketing, hvor der ikke læfles for vælgerne. Her tales der uden uld i mund, og spindoktorer er forbudt. Hvad er det for en gang venstreorienteret klyk? Medlemmerne er pensionerede folketingspolitikere. Alle de stemmer, du kender så godt. Ja, altså det at forudsige fremtiden, det er jo svært. Det er altid uklogt at stille ultimative krav, for man kommer til at æde dem igen. Formanden hedder Huxi Bak, og han elsker en levende og ærlig debat. Så det, du siger nu helt kort, det kan vel koges ned til, at vi har de politikere, vi fortjener? Ja. Det er klart tale. Det eneste, de er blevet valgt på, er et løfte om at sige tingene, som de er. Lars Løkke Rasmussen er en tøsdreng. Det gode, gamle folketing. Hver tirsdag kl. 10, her på Radio 24/7. Er en runkedor for noget? Det er en gammel hanelefant. Ja vel, tak. Ja, det var så let. Du lytter til Globus Kina. Her i studiet er det Christina Boutrup og min gæst, Kasper Wigman, som har skrevet speciale om sociale medier i Kina. Nytårsaften endte fatalt i Shanghai, hvor flere 100.000 mennesker var troppet op for at få en god udsigt over byens skyline og festfyrværkeriet. Menneskemyldret var så tæt, at det ifølge øjenvidner var umuligt at slippe væk, når man først havde bevæget sig ind i midten af det. Kort før midnat gik det helt galt, da nogle mennesker begyndte at falde og ikke kunne komme op igen, fordi de blev
bogstaveligt talt trampet på. Mindst 36 mennesker mistede livet, og mindst 47 mennesker blev kvæstet. Mange pårørende har haft svært ved at finde ud af, hvor deres venner og familiemedlemmer er, og mange har kritiseret ledelsen på det hospital, der modtog de mange sårede, fordi der ikke blev givet information. Der har floreret rygter om, at ulykken skyldes, at der blev kastet falske pengesedler ud fra en bygning, som folk så kastede sig efter og kæmpede om. Men det afviser Shanghais politi som en teori, fordi overvågningskameraer fra området tydeligt viser, at de falske pengesedler blev kastet ud fra en bar på The Bund cirka 10 minutter efter, at ulykken skete. Uanset hvad der forårsagede trampeulykken, så er der rigtig mange af Shanghais borgere, som har kritiseret de lokale myndigheder for ikke at have styr på sikkerheden. Det foregår på de sociale medier, og du har læst mange af de her kritiske indlæg, Kasper Wigman. Hvordan er stemningen sådan generelt i Shanghai nu efter den her ulykke? Altså, den er jo meget trykket, fordi det er jo en dybt tragisk ulykke og en hændelse, der er sket her nytårsaften, og til at starte med, der gik rygterne begyndt hurtigt at florere om, hvad der var skyld i det her, hvor blandt andet folk diskuterede det med de falske $100-sedler, der var blevet smidt ned fra de her natklubber. Men hvor at øjenvidneberetninger, der var folk, der lagde videoer op på de sociale medier i Kina, der viste, at det egentlig startede langt væk fra de her steder lang tid før. Men rygterne, altså folk diskuterer stadigvæk, om der rent faktisk er de her pengesedler, og hvad de har gjort for det her. Men ellers så er meget kritikken også gået på, at det simpelthen er myndighederne og politiet, som ikke har taget vare nok på sikkerheden. At de har lukket for mange mennesker ind på et alt for lille område. Ja, der blev i hvert fald nævnt et tal i nogle af medierne på omkring 300.000 mennesker. Når man ser de der billeder oppefra, så er hele The Bund, som mange måske kender, den her lange havnepromenade og den store hovedvej, fuldstændig tæt pakket med mennesker. Og først så var der vist omkring 700 politifolk, siger Shanghais myndigheder, og derefter blev det så sat op til 900 og 1200, men det var åbenbart overhovedet ikke nok til at kontrollere de her menneskemængder. Og så kunne jeg se, at der var også nogle kinesere, der ytrede sig om, at det her, det er jo noget, der sker tilbage. Det er jo et udtryk for, altså usciviliseret samfund. Det er et udtryk for, altså det er noget, der sker i en tilbagestående by, og ikke en by som Kinas mest moderne og en af de rigeste byer, Shanghai. Men så det er jo hvor alvorligt er det her for lokalregeringen? Altså det er meget alvorligt, fordi meget af kritikken har også gået på at følge, hvorfor har myndighederne ikke taget hånd om det her? Altså der er indlæg på Weibo, som har lavet en sammenligning med Times Square i New York, og vist afslappede politifolk, og hvad hele det roligt foregik. Altså det er sådan det Shanghainæserne... Altså nytårsaften i New York. De sammenligner sig med, prøv at se, hvor civiliseret og roligt det foregår i New York, og vi i Shanghai, vi er i hvert fald også på niveau med New York. Det ligger der også i shanghainæsernes selvforståelse. Så det er meget kritisk, at det her er sket netop i Shanghai. Og så er kritikken også gået på myndighederne i Shanghai, hvilket så også er blevet censureret. Og kilder inden for medierne i Shanghai har fortalt, at de har fået sådan et dekret om, at de skal lige neddrosle den her ulykke. Ja, det er den typiske, at de kan gøre, hvad de vil med de sociale medier, for dem kan de jo gå ind og kontrollere, men de statskontrollerede skrevne medier, eller skriftlige medier, de får typisk de her dekreter, som du siger, ja. Men man har så set, nu er Xi Jinping også lige Keqiang gået ud og sagt til styret i Shanghai, at nu skal I tage hånd om det her, I skal undersøge det bunds, fordi det skal i hvert fald ikke ske, når vi når til kinesisk nytår, som begynder her den 19. februar. Og der kommer angiveligt endnu mere fyrværkeri, endnu flere, for det er jo det rigtige nytår i Kina. Lige præcis. Og nu er de statslige medier så også begyndt at gå ud og kritisere også, at det her bør ikke ske i Shanghai. Det er noget, der... Altså det viser bare, har de skrevet, de statslige medier, at det her, det viser bare, at Kina stadigvæk er et uland. Og så har de statslige medier også kritiseret regeringen i Shanghai. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men sidst, da jeg var i Shanghai i november, der lagde jeg mærke til noget, jeg ikke havde lagt mærke til før på The Bund. På selve den side, hvor alle husene ligger jo, alle de gamle huse derfra fra omkring 100 år siden, der var sat sådan nogle bomme op med 50 eller 100 meters mellemrum, sådan så man ikke kunne køre bil der. Og det tror du ikke, at det er noget, som også er gjort for netop at undgå sådan noget, som der skete på Tiananmen-pladsen i Beijing, hvor en bil jo kørte ind og sprængte en bombe? Jo, det er helt klart nogle terrorforanstaltninger, man har lavet efter. Man også har set alle knivdraben på stationen i Kunming i Yunnan-provinsen, og også bombeangrebet på Tiananmen i Beijing. Så det er en sikkerhedsforanstaltning, fordi man gerne vil sørge for, at der ikke kommer til at ske terror på de her sådan, lidt sensitive steder og populære turistmål i Kina. Ja, for det er jo det næste, når man forestiller sig 300.000 mennesker uden flugtmuligheder, ikke? På The Bund. Lad os nu sige, det er rigtigt, det antal. Hvad hvis en eller anden havde taget en rygsæk på? Så var
så var det jo blevet endnu mere fatalt. Har der også været teorier eller... Ikke som sådan. Altså det meste det har gået på kritik af bystyret og myndighedernes sådan slacking på sikkerheden, og så af de her pengesedler, der er blevet droppet ned. Og ham her, partisekretæren i Shanghai, Han Zhong, han er jo sådan lidt af en karriere-embedsmand, som jo er spået måske at blive premierminister i den næste regering. Ja. Og hvor personlige er angrebet mod sådan en som ham? Er det bare myndighederne generelt? Eller? Der er ikke nogen personangreb på Han Zhong endnu. Det går mere på styret i Shanghai. Men der har været spekulationer om blandt nogle iagttagere, fordi han er sådan en del af Shanghai-klikken, som sådan centrerer sig om tidligere præsident Jiang Zemin. Men han har også tidligere været ude og givet sin støtte til Xi Jinping, så det er et spørgsmål om, Xi Jinping ser sit snit til lige at kunne komme af med ham, og hvordan de her grupperinger inden for de højere lag i Kommunistpartiet, de ligesom får forhandlet sig frem til. Men jeg tror personligt ikke, at han ryger. Jeg tror, der ligger nogen lavere nede i magtinstansen, måske i politiet, som nok får konsekvenser for det her. Ja, fordi det er jo det typiske, der sker, når der sker sådan en ulykke, som hisser befolkningen op, så gør man afsiger typisk en dom, eller på en eller anden måde laver et eksempel, og det er jo ikke altid den øverste ansvarlige, men man gør noget for at sende et klart signal. Ikke? Altså det er de også nødt til, fordi det er det, alle borgerne og de kinesiske netizens på nettet, de siger også, hvis I ikke tager hånd om det her, hvis det ikke får en konsekvens, jamen så er det jo håbløst i Kina. Så jeg tror, at vi kommer til at se en eller anden form for reaktion, at der er en eller anden, der bliver fyret. Hvor højt op det går. Højt op, ja. Jeg tror ikke Han Zhong. Jeg tror, han er alligevel kommet så langt op, og han har fået en plads i politbureauet nu. Men det kommer an på, hvordan hans forhold er til Xi Jinping, og Xi Jinping støtter i partiet i forhold til den her Shanghai-klikke, som han er en del af. Ja, for det du nævner her med de forskellige fraktioner inden for partiet, for Kommunistpartiet, selvom man jo ikke, at det ikke er så åbenlyst, så er der i hvert fald tydeligvis nogle, der er den her Shanghai-klike, og Xi Jinping blev så præsident her for 2 år siden, og han er jo i hvert fald, blevet kaldt Kinas mest magtfulde leder siden Mao Zedong. Ja, Xi Jinping har i hvert fald vist også for hans modstandere inden for partitoppet, at han er ikke en mand, du skal stå i vejen for, fordi så trumler han derned, uanset om du så er en lille flue eller en stor tiger. Han går efter det hele, fordi at Xi Jinping ved også, at nu skal styret i gang med de her meget, meget vigtige reformer, både økonomiske og andre samfundsreformer, så altså, der skal være godt greb om magten, og alt skal bare være under kontrol, så man skal ikke stå i vejen for ham, så falder hammeren. Og nu, for at vende tilbage til det her med stemningen på de sociale medier, hvornår var det sådan mest intens? Var det lige, da det var sket? Eller fortsætter den debat med at fylde rigtig meget på Weibo og Weixin, som de jo hedder, de mest populære? Det fortsætter stadigvæk, og man kan se på Weibo, som er sådan lidt Kinas svar på Twitter. Bare lidt anderledes selvfølgelig, men det ligger nummer 1 på de her trendinglister de sidste par dage. Og hvad med Weixin, som hedder WeChat på engelsk? WeChat og Weixin er sådan lidt mere lukket en til en. Der foregår det lidt mere lukkede grupper, som brugerne selv laver, men der debatterer man selvfølgelig også de her rygter og debatterer sikkerheden og hvordan myndighederne burde have gjort mere ud af at beskytte borgerne. Ja, det kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om her til sidst, fordi tidligere var Weibo jo den mest brugte kanal for at ytre sig, og det mest brugte sociale medier, men tilsyneladende har Weixin jo overhalet, og den bliver brugt netop fordi den er i grupper, så man på en eller anden måde føler sig mere beskyttet, fordi alle ikke kan se, hvad man poster, men har kinesiske internetbrugere nogen grund til at føle sig mere sikre på Weixin end på Weibo? Nej, egentlig ikke, fordi censuren rammer lige hårdt begge platforme. Weixin er mere sådan en mobil chat-applikation. Det er mere sådan intimt end Weibo, hvor Weibo er mere Twitter-agtigt. Det er der, du går hen for at få information og for at følge med i de seneste nyheder. Hvor at WeChat eller Weixin er mere sådan, det der debatten foregår blandt små lukkede grupper. Ja, og Weixin vokser jo også uden for Kina, og det er jo egentlig, det synes jeg er en lille smule overraskende. Der er mange her i Danmark, der er begyndt at bruge den. Vi stod lige og talte om det før ude i venterummet her, at der er faktisk mange, der er begyndt at bruge den, som har en relation til Kina måske, fordi det er stort derude. Men det er jo interessant det her med, at du laver de her grupper, hvor du arbejder sammen, eller man har et projekt sammen, eller man bare er venner, og det er kun dem, der kigger med, ud over lige den kinesiske regering, ikke? Ja. Men det er tilsyneladende ikke nogen stor hemsko for ekspansionen internationalt. Nej, altså de har brugt fodboldspilleren Lionel Messi til sådan at promovere WeChat i Vesten, så altså de vil jo gerne Tencent-firmaet, et af de store internetfirmaer, som står bag den her applikation, vil jo gerne have, at det også bliver populært i Vesten, så de kan tjene nogle flere penge. Selvfølgelig er det er jo også censureret, ligesom alle andre medier i Kina. Ja, men
Weibo er stadigvæk interessant, vil du mene, at følge med i for folk, der gerne vil vide, hvad der rører sig i det kinesiske samfund? Det er det. Selvom mediet er sådan på vej ned i popularitet og i brugerantal, så er det stadigvæk der, hvor kineserne først og fremmest går hen for at få nyheder og information. Ja, så kan vi måske lige sige til en serviceoplysning. Det er jo ikke alle, der læser kinesisk, ligesom du gør, og kan sidde og følge med i, hvad der bliver ytret på kinesisk. Men der er faktisk en hjemmeside, der hedder What's on Weibo, som jeg i hvert fald kan anbefale, fordi der står lige nogle af de ting, der trender og på oversat på engelsk. Det er sådan en lille digest af de vigtige ting, der bliver diskuteret på det her medie på engelsk. Kasper Wigman, mange tak, fordi du kom herind og fortalte om stemningen på de sociale medier i Shanghai. Selv tak. Nu skal det handle om verdens største pengetank. Kina har gennem mange år opbygget verdens største valutareserver, og disse penge har tidligere været investeret i amerikansk statsgæld. Men de seneste år har den kinesiske stat skiftet fokus, og det kan mærkes over hele verden, men jo også i Europa og USA, hvor store statsejede fonde og virksomheder pludselig er gået på opkøbsjagt. Dertil kommer naturligvis, at de mange private virksomheder også begyndt at investere uden for Kina. Nu vil jeg sige velkommen til dig, Henrik Anker Olsen. Tak. Du har tidligere arbejdet for IBM og Mærsk, hvor du i mange år var udstationeret i Kina. Vi boede faktisk i Shanghai samtidig. Nu bor du her i Danmark og arbejder som en form for bindeled mellem kinesiske virksomheder, der ønsker at investere, og for eksempel danske virksomheder, som mangler penge, eller måske en adgangsbillet til det kinesiske marked. Du er lige kommet hjem fra Kina, hvor du har fortalt mig, at du havde et helt katalog med af mulige ting, de her rige kinesiske fonde og privatpersoner kunne få lov at investere i, både ejendom og virksomheder. Men du fandt ud af, at det faktisk var noget helt andet, end det du havde med, som de var interesseret i. Hvad var det, de var interesseret i? Jamen altså, der var jo... jeg mødtes med mange forskellige investeringsgrupper derude, og det var forskellige behov, de forskellige grupperinger havde. Det, som du nævnte, er ganske rigtigt, er jo, at der er kapitalbjerge og kapitalophobninger i Kina, og man kan jo også sige i høj grad, at pengene fra finanskrisen i allerhøjeste grad er i Kina. Det, som vi har fokuseret på, det er at positionere projekter til kineserne, som er lavt prisfastsat i forhold til price earning og kursindre værdi, det vil sige gode value buys, og det man kan sige, det er, at de store fonde, det er selvfølgelig dem, der er mest interesserede. Det er sådan nogle som China Investment Corporation, som er statens investeringsarm, som jeg mødtes med flere gange derude. Og de har jo traditionelt set investeret mest i USA og i England, som de kender bedst, og er nu på vej ind i det, vi kan kalde mainland Europe. Og altså det, jeg havde med derud til dem, det var i høj grad sådan noget som ejendomsporteføljer, hvor vi kunne vise dem afkast på mellem 20% og 30%. Hoteller i Nord- og Sydeuropa, meget lav prisfastsat, blandt andet Spanien, Italien og Grækenland. Nogle teknologiprojekter omkring high-tech, biotech, IT og pharma, og sådan noget startup, sådan noget infrastruktur. Og det var meget forskelligt, hvad behovene var. Nogle af de store finansielle institutioner, de var meget fokuseret omkring ny teknologi, energikilder og des lignende, hvor at de mere etablerede, nogle af de mere etablerede var mere interesseret i ejendom uden for Kina. Man kan jo sige i dag, at der i høj grad er bobler på ejendomsmarkedet i Kina og bobler på aktiemarkedet, og man er interesseret i at få pengene ud af Kina til andre markeder, hvor man kan få et højere afkast, end man har i det kinesiske marked. Og det marked er også blevet liberaliseret. Så man kan i det hele taget sige, at pengene fra Kina er i allerhøjeste grad på vej til Europa og til USA, og det repræsenterer faktisk en kæmpe stor forretningsmulighed for europæiske venturekapitalister og amerikanske venturekapitalister, og den mulighed bliver kun større over de næste 5 år. Hvor meget handler det her om kapitalflugt? Fordi der er jo ingen, nu har vi lige talt om med Kasper Wigman her, der er den her store antikorruptionskampagne, og der er bobler, så der er jo virkelig incitament for at prøve at få pengene væk fra Kina, både for at sprede risiko, men også hvis man pludselig skulle blive bustet i en eller anden korruptionskampagne, jamen så har man måske fået nogle penge ud af landet. Hvor meget handler det om, at pengene bare skal ud af Kina, og hvor meget handler det om, at de rent faktisk gerne vil lave nogle rigtig gode investeringer, der giver fornuftig afkast for deres virksomheder? Det handler i bund og grund om afkast. Det handler om at placere pengene der, hvor man kan få de størst mulige afkast. Og kineserne kan jo godt se, at de er ved at sidde på nogle bobler. Så det er klart, at pengene er på vej ud. Der er ikke... Dem, jeg talte med overhovedet, var slet ikke bekymret omkring korruption og så videre. Det er sådan lidt en presseskabsskabt, skal man sige, illusion.
Det er selvfølgelig det afkast, der driver værket her, og mange af de investorer, jeg talte med derude, placerer penge til omkring 25-30% afkast, og det er i projekter, som typisk er forrentet med 80% belåning. Og det er jo altså højt, meget højt forrentede projekter, så det er det, man skal konkurrere med, hvis du skal derud og sælge projekter til dem. Og dem er der altså mange af. Så det gælder simpelthen om at finde nogle nicher, hvor man kan gå ind og vise til investorerne, at der er solid asset backing, og der er solid cash flow, før at de tør gå ind og lave investeringerne. Der er selvfølgelig også folk, der investerer i startups, men det er en helt anden profil med meget mere høj risiko, end det, som de fleste investorer er interesseret i. Men for eksempel her i Danmark, så kan man sige, noget af det, jeg ved, de er interesseret i, er for eksempel dansk svineproduktion. Yes. Fordi de har et kæmpe behov, og der er en masse know-how her. Men der kan man jo ikke ligefrem sige, der er solid cash flow og de her ting. Der kan man sige, der er store økonomiske problemer for mange af dem. Og jeg tror 60% af dem har læst står over for konkurs. Men kan det så stadigvæk være en interessant investering, fordi der ligger en masse know-how og teknologi, eller skal begge parametre ligesom være opfyldt? Både og. Altså, man kan sige, det du kan gå ind og købe i øjeblikket, det er jo lavt prisfastsatte aktiver, hvor man kan gå ind og købe til en kurs, der ligger under den reelle indre værdi, eller under net asset value. Og så køber man jo rent faktisk noget, der er billigt. Altså, så køber du måske til 40 eller 50% under den reelle værdi af aktivet, som du så kan flytte rundt på, efter du har købt det. Og det er jo fantastisk. Også hvis du går ind og køber en virksomhed, der måske har lidt finansieringsproblemer, til en price earning, altså hvor du betaler et vist antal kroner for virksomhedens overskud på måske mellem 3 og 5, jamen så får du det ekstremt billigt, hvis du ser på, at aktiemarkederne i dag handles til price earnings globalt mellem 17 og 25. Så man kan jo sige, at aktiemarkederne er meget dyre generelt set i forhold til, hvad du kan få små og mellemstore virksomheder for, hvis du går ud og køber dem på markedet i dag. Og hvordan kommer du i kontakt med de her rige kinesiske investorer? Det er i høj grad baseret på mit kinesiske netværk. Du taler jo rigtig godt kinesisk. Ja, jeg er flyttet på kinesisk og har boet i Asien i 10 år, 4 år i Shanghai. Jamen, altså, kineserne handlede på guanxi, så det går jo meget op i, at man handler med dem, man kender, vi skal lige huske at forklare, hvad guanxi er. Selvom vores lyttere, der er mange af dem, som kender guanxi, for det taler vi tit om, og mange af dem har også mange af jer har jo også med Kina at gøre, men guanxi betyder altså netværk eller relationer på Kina, og de er jo, eller i Kina, eller på kinesisk, og de er særlig vigtige, når man laver forretninger i Kina. Bestemt, altså kultur og mennesker er jo i bund og grund alting, når man laver forretning i Kina. Så hvis man nu er ude og lave en middag med en kunde, jamen, så er det klart, at man betaler regningen. Man slås stort set altid om at betale regningen. Det er jo et spørgsmål om face og ansigt, at det er jo en ære at få lov til at betale for den anden part. Og det er sådan noget, vi ikke er helt vant til i Europa. Men det samme med kontrakter. Altså kontrakterne, der er det jo i høj grad det, der står i. Det er ikke så meget det, der står i kontrakterne, det er mere den ånd, kontrakterne er. Konteksten. Ja, præcis. Så hvilken vej er det, vi skal? Ikke hvad der står i kontrakten. Men altså, der er en masse... Det drejer sig i bund og grund om tillid, netværk, at du kender folk, du ved, hvad de vil have, at du har lavet handler med dem før, og at du har en lang relation. Så man kan ikke tage til Kina og så tro, du kan lave en kontrakt i morgen. Det er noget, der man skal bygge op over en lang periode. Du skal ud og mødes med dem igen og igen, og de skal se, at du er... at du er steady, du kommer med de rigtige projekter, du forstår, hvad de siger, du følger op på de ting, du lover og committer dig til. Og jamen gør du det, og viser du, at du leverer en win-win proposition til begge parties, jamen så går du hen, og så vinder du kontrakterne. Men hvordan er det så at samarbejde med dem? For som du siger, man kan ikke altid regne med det, der står i kontrakten, og prisen kan man heller ikke altid regne med. Det er den, de synes, de skal betale, når det kommer til stykket. Kan man være sikker på, at man får den pris, man tror, man har solgt noget til, hvis man for eksempel er en dansk virksomhed? Det ved man jo aldrig rigtig helt. Men i bund og grund er det jo, kan man sige, at man er kommet langt i Kina. Altså fra de 50 år i mørket under kulturrevolutionen, er man jo i dag, man er blevet meget bedre til at samarbejde, til at dele information, og til at lave tingene i fællesskab og nå fælles løsninger. Man er også gået i høj grad væk fra joint venture-modeller, hvor der er rigtig mange virksomheder, der er brændt nallerne, til wholly owned foreign enterprises i Kina. Og det er der ingen tvivl om, at de udenlandske virksomheder har haft stor succes med. Men man kan så sige, at det, som de kinesiske virksomheder har haft meget fokus på i forhold til at komme ud på de globale markeder, det har været at tage deres lokale kinesiske brands og så tage dem global,
Og hvordan gør du det? Jamen, det er jo et spørgsmål om, at du går ind og laver global operating models, global brands, globale forretningsprocesser og putter processer, procedurer på plads, som gør, at du er i stand til at tage dine produkter til det globale marked. Man kan så omvendt sige, at det, som har været udfordringen for vestlige virksomheder i Kina, det har været, at Kina er et kæmpe marked, og det er faktisk flere forskellige markeder. Og man skal faktisk se på Kina som, i hvert fald mindst 3 forskellige markeder. Du har kystmarkedet, du har the developing market, altså i Central- og Sydkina, og så har du det fattige Kina, som er ude vestpå, og Nordkina. Og det er meget forskelligt, hvordan du skal operere i de her 3 forskellige markeder. Så du skal ligesom operere i forskellige tempi, og have forskellige strategier i forhold til, hvilke områder i Kina, du opererer i. Ja, men når der kommer en kinesisk fond, statsejet fond, eller altså kapitalfond, privat investor til Danmark og kontakter en dansk virksomhed og siger, vi vil gerne købe din virksomhed, eller vi vil gerne købe en del af din virksomhed. Hvordan reagerer de så? Hvor attraktivt er det at blive ejet eller få en kinesisk medejer? Altså, nogle af de cases, jeg har været involveret i, der har man søgt kinesisk kapital, men man har ikke nødvendigvis været helt vild med at få en kineser med på bestyrelsen og sagt, jamen, kan du så ikke repræsentere de kinesiske investorer på min bestyrelse? Og det gør vi selvfølgelig gerne. Men generelt set, hvis du ender og opererer... Hvorfor vil man ikke have en kineser med i bestyrelsen? Jamen, man vil gerne have deres penge, men man vil ikke samarbejde præcis, med dem. Det er jo en eller anden form for... Man har en frygt for en kultur, man ikke helt forstår, fordi man ikke har arbejdet og opereret i den længe nok, og den er selvfølgelig ubegrundet. Så jeg vil jo nærmere sige, man skal nok nærmere tænke på størrelsen af det her. Det er ikke... China Investment Corp, de har så mange milliarder, at det er faktisk meget begrænset, hvor meget de kan finde i Danmark. Så de kigger på Nordeuropa, på hele Europa. De kigger på $100 millioner plus. De kigger på $1 milliard plus investeringer, altså nogle små grundfosser, små danfosser og lignende. Så det er ikke... Hvad gør du så, når de siger til dig, at vi vil gerne købe Danfoss eller Danish Crown eller noget? Så går vi selvfølgelig ind og underskriver en non-disclosure agreement som noget af det første. Men vi går selvfølgelig stille med dørene og kigger på, hvad det er egentlig for nogle reelle behov, som kunden har, og så afsøger vi markedet, og vi tænker meget cross-border. Så det vil sige, altså hele Nordeuropa, hele Europa som sådan, er jo et kæmpe marked. Sydeuropa ser vi rigtig gode value buys, altså hoteller, kæmpe porteføljer i Spanien, Grækenland, Italien. Hvor de er i økonomiske knæ. Ja, hvor du virkelig køber billigt. Men det her, det kan vi snakke om længe, og der er ingen tvivl om, det er en tendens, der bare bliver større, og omfanget bliver større, så der er ingen tvivl om, at det kan vi tale om igen. Henrik Anker Olesen, mange tak, fordi du kom herind og fortalte om det, du laver i din virksomhed Transformation Partner. Som nogle af vores faste lyttere måske husker, så er Nyborg Kommune ganske overraskende, må man sige, ved at udvikle sig til en hel klynge af kinesiske investorer. Jeg er selv født og opvokset i byen, og jeg har researchet på netop den her tendens i 2-3 år, og alligevel så havde jeg altså ikke lige set den komme. Men altså, for 1,5 år siden begyndte den første rige herr Wang at investere i Nyborg. Han købte en flot ejendom ved Storebælt, som skulle være hans europæiske hovedkvarter og base for flere investeringer. Senere kom herr Wang nummer 2, som han for lethedens skyld bliver kaldt i Nyborg, og Wang 2 har købt en tidligere børnehave, som også ligger lige ud til Storebælt. Her vil han angiveligt lave et udviklingscenter med fokus på biogas og vedvarende energi. Og for at det ikke skal være løgn, så har Nyborg Kommune kort før jul meddelt, at endnu en stor ejendom er kommet på kinesiske hænder i den lille provinsby for enden af Storebæltsbroen. Denne gang er det en gammel skole i byens centrum, som er blevet købt af en kinesisk investor. Jeg talte tidligere i dag med Nyborgs borgmester Kenneth Mus, og jeg spurgte ham, hvordan Nyborg kan blive ved med at sælge ejendommen til rige kinesere. Jamen, det hænger i høj grad sammen med, at de relationer og de kontakter, vi har fået skabt, det viser sig hen over tid at give mulighed for at koble nye investorer på. Så det er en kombination af, at vi har et godt netværk med kinesiske investorer, og så derudover, at vi også er rede til at handle, når det er, at muligheden den byder sig. Hvem er det så, der har købt den her gamle skole, som tilsyneladende skal bruges til at bygge forbindelser mellem hans hjemby Changchun i Nordkina og så Nyborg inden for uddannelse, turisme, erhverv og energi- og miljøprojekter?
Det er en Mr. Geng Min, hedder han, og ja, det er korrekt. Han kommer fra den nordøstlige del af Kina og er direktør for det, der hedder Changchun City Overseas Service Center, som er en offentlig virksomhed med 35 ansatte. De arbejder med kulturel udvikling, blandt andet det at få kinesiske studerende til udlandet. Derudover så er han næstkommanderende en privat virksomhed, som arbejder inden for området med vand- og biogasteknologi. Det er sådan en meget almindelig fortælelse i Kina, at man både er ansat i det offentlige, men samtidig også har ansættelser i det private erhvervsliv. Så en kombination af de to ting, det er den kinesiske investor, vi har fået, der nu har købt den gamle Nørre Voldgade skole i Nyborg. Og så er han faktisk også sekretær for borgmesteren i Changchun. Så det er en alsidig herre, som har investeret i ejendommen. Ja, så du siger, at han er chef for 2 firmaer, hvor det ene er privat, og han er også embedsmand i Changchun Kommune. Men hvor har han så sine penge fra? Jamen altså, det at vi har skabt en samarbejdsaftale med, det er den private del. Det er den private virksomhed, og det handler om miljø. Det handler om teknologi inden for biogasområdet, som rigtig mange steder i verden, men specielt i Kina, så står man jo med nogle udfordringer på hele miljøområdet. Forarbejdning af affald, håndtering af vand, rensning, energi, grønne omstilling. Og i det felt her, der er det, at Mr. Geng Min, han driver sin virksomhed, eller er med til at drive en virksomhed som næstkommanderende i det felt. Og det er derfra, at man har gjort en investering. Ja, og Danmark er selvfølgelig kendt for at have nogle virksomheder, der er blandt verdens førende inden for grønne teknologier og vedvarende energi osv. Men hvorfor lige Nyborg? Han kunne jo have valgt andre storbyer, Paris, London, Hamburg eller bare København. Ja, jo, altså der skal jo ikke være nogen tvivl om, at hvorend vi gerne vil betragte os i Nyborg som et metropol, så er vi jo ikke i den forstand med de andre byer sammenlignet en storby. Men det handler om, det er, at det lykkes at få skabt nogle investeringer i Nyborg gennem de relationer og det arbejde, vi har gjort, hvor at det betyder, at nye investorer også kigger på, der er faktisk andre kinesere til stede, og det giver, oplever vi, en vis positiv mulighed for os i at trække dem til Nyborg. Altså det, der er kinesiske investorer, kinesere i byen i forvejen. Det betyder rigtig meget. Ja, og det hele det startede jo faktisk med en, som er kineser, eller i hvert fald har kinesisk baggrund, som også taler dansk, som I så også har ansat i kommunen. Hvor meget betyder det at have sin egen kineser? Det betyder rigtig, rigtig meget. Der er ingen tvivl om, at indledningsvis, der startede vi ud med på sådan et løsere tilknytningsforhold med den person, der nu er ansat fast i Nyborg Kommune, hvor vi har en kontrakt med vedkommende. Fordi det har vist sig, at det at kunne lægge tyngde omkring netop de her indsatser, det at vi har en person, som har et netværk, det at vi har en person, som taler sproget, forstår kulturen, det er afgørende, når det er, at vi forsøger at skabe kinesiske investeringer her i Nyborg. Så det betyder rigtig meget. Der er jo andre byer og regioner i Danmark, som har egne kontorer i Kina. Er det noget, som man kunne overveje fra Nyborgs side? Lige pt. Så har vi ikke nogen fysiske kontorer i Kina. Om vi får det i fremtiden, det vil jeg lade være usagt, fordi det, der for os har vist sig at være rigtig vigtigt, det er, at vi rent faktisk har skruet vores måde at organisere arbejde sammen på i Nyborg, så vi kan handle ret hurtigt. At vi med de kontakter, vi har etableret igennem de kinesiske samarbejdspartnere, rent faktisk har et godt fodfæste i Kina. Og så er det også vigtigt i den her sammenhæng at nævne, at når vi nu arbejder med Kina, så har vi dialog og stedværelse af Udenrigsministeriet. Og det er faktisk en meget vigtig ting for os også, så vi benytter os også af Udenrigsministeriets tilstedeværelse i Kina. Og det er også med til at skabe en sikkerhed for os i forhold til, at vi ved, at vi er på god grund, når det er, at vi foretager de her aftaler. Ja, nu er der jo lige så langt til Kina, som der er til Nyborg for de her kinesiske investorer, som har købt de her 3 ejendomme i Kina. Og der er jo ikke sket så meget i dem endnu, og jeg ved, der er mange borgere i Nyborg og naboer til de her bygninger, som spørger sig selv, hvad sker der nu? De er så købt af en kineser, men den ene er jo faktisk, det er snart 1,5 år siden, den blev overtaget. Men hvad er status egentlig?
Jamen, der er ingen tvivl om, at vi som danskere, det tror jeg gælder os bredt, altså vi har den her tålmodighed, der skal til, når man samarbejder med kinesere. Det har vi i hvert fald fundet ud af, at for det første så er der en god afstand, og det tager tid at overføre penge mellem to lande og så videre. Men derfor så er der jo selvfølgelig det ønske om, at der sker noget meget hurtigere, man synligt kan se, at nu er man i gang. I forhold til de 3 bygninger, der nu er solgt, jamen så er det sådan, at man er i fuld gang med nu at skal renovere bygningerne, så de bliver omdannet til de formål, de nu er tiltænkt. Det er etablering af kontorfaciliteter, og den proces, den er rigtig, rigtig langt, og man går i gang nu her med starten af det nye år, som vi er trådt ind i, med at renovere de 2 andre bygninger, vi har solgt. Ja, der er jo også kommet nogle kinesere, som har fået kontor på Nyborg Rådhus. Ja. Hvem er det der? Det er, kontaktpersoner til de 2 andre investorer, der har slået sig ned i Nyborg Kommune. Der har vi, der sidder deres repræsentanter, således at vi har tæt kontakt med dem i forbindelse med at skulle foretage kontrakter omkring arkitekter, som de jo indgår. Det er ikke det, noget kommunen gør, men deres repræsentanter, investorernes repræsentanter, de sidder altså tæt på os, og derfor så har vi også mulighed for at reagere hurtigt og få sat tingene i gang. Men det tager noget tid. Det tager lidt tid, også fordi, at man er på jomfruelig grund, vil jeg sige, på mange områder, og så samtidig det her med, at der skal blandt andet også overføres penge. Der er nogle kontrakter, der skal indgås, og det tager noget tid. Faktisk er noget af det, der tager tid også, at vi jo har en planlov, vi har nogle regler, vi har lokalplaner, der skal iværksættes og skal i høringer og skal ud i offentligheden, og derfor så ligger der faktisk også noget ekstra tid på fra vores side af, for at grundlaget for at kan komme i gang er på plads. Men det er der fuld gang i, og man går som sagt i gang nu her med at renovere de ejendomme til det formål, at de skal bruges. Og hvor lang tid regner du så med, der går, inden at der kommer sådan forretningsaktiviteter i de her kinesiske ejede ejendomme i Nyborg? Jamen det gør der i løbet af i år. Der begynder der at ske aktiviteter på det, vi har Østerøvej, som er en tidligere børnehave, vi har solgt til. Og så på Søløst, der går man nu her i gang, arkitekten er i gang, og håndværker indlejes, og således at man får skabt faciliteterne. Så hen over det her år, der vil der begynde at komme mennesker i bygningerne, og de vil være renoveret. Og så er det jo noget, der også vil udvikle sig løbende fremadrettet. Tænker jeg helt klart, at når nu at vi får koblet flere danske virksomheder på, at vi får skabt øget samarbejde, flere aftaler, hvor at vi også sender danske virksomheder, meget gerne lokale, fynske, men også danske, til Kina, for at kan få fodfæste der, give dem en mulighed for også at udvikle sig på et kinesisk marked. Så tror jeg, at der kommer yderligere tiltag. Og lige her til sidst kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, Kenneth Muus, borgmester i Nyborg. Er der en grænse for, hvor mange kinesiske investorer I kan have i en lille by som Nyborg? Det kan jo ende med at blive en Chinatown. Det tror jeg nu ikke, det gør. Fordi for det første, så skal der jo være nogle aftaler, der giver mening, både for os, men også for de kinesiske investorer. Det har vist sig indtil nu. Det fylder og virker jo voldsomt nu, fordi at det er nyt, og vi ikke tidligere har haft samarbejder som kommune med kinesere. Så derfor så virker det jo selvfølgelig også nu som om, at det er lidt voldsomt. Men vi skal også huske på, at vi har jo rigtig mange andre interesser. Vi har også hele Europa som interesseområde, så derfor så er det jo ikke et ensidigt satsningsområde, at alt nu i Nyborg Kommune, det handler om Kina. Det handler også om Kina, men vi har i dagligdagen, både i forhold til erhvervsudvikling og vækst, lige så store interesser i at kan gøres interessante andre steder fra Europa, vores nærmeste naboer med videre. Så Nyborg bliver ikke et nyt Chinatown. Og det sagde Nyborgs borgmester Kenneth Muus.
Debatten om Tibets åndelige leder Dalai Lamas forestående besøg i København den 11. og 12. februar startede lige inden jul og har så holdt juleferie, ligesom os andre. Men der er ingen tvivl om, at det igen i næste uge vil komme på dagsordenen i medierne. Regeringen med udenrigsminister Martin Lidegaard i spidsen har nemlig afvist at møde Dalai Lama, som er inviteret til Danmark af Tibet Charity og Dansk Selskab for Tibetansk Kultur. Udenrigsminister Martin Lidegaard siger, at Danmark har bedre chancer for at fremme tibetanernes sag gennem dialog med den kinesiske regering, og at han derfor ikke mener, at det giver mening at møde Dalai Lama. Men handler det her i virkeligheden ikke mere om den såkaldte Dalai Lama-effekt, som betyder, at man bliver lagt på is af den kinesiske regering? Det kan du måske hjælpe med at svare på, Troels Mühlenberg, politisk kommentator og chefredaktør for Fyns Amtsavis. Velkommen til. Tak skal du have. I 2009 mødte daværende statsminister Lars Løkke Rasmussen Dalai Lama, og det kom jo til at skade eksporten til Danmark, og flere ministerbesøg blev aflyst. Ja, faktisk så troede Kina jo ligefrem med at spolere det forestående klimatopmøde. Hvor meget tror du, den erfaring spiller ind nu? Jamen, jeg tror ikke, der kan have nogen tvivl om, at det spiller ind, at man jo godt ved, at man måske går på æggeskaller her, altså at man udsætter sig selv for, så kan man sige, forbandelser fra Kina, hvis man mødes med Dalai Lama, og det synes jeg jo egentlig, at det vil klæde lige ud, i stedet for at dække sig ind over, at man synes, man styrker dialogen med og styrker tibetanernes sag ved at have en ordentlig dialog med Kina. Man kan lige godt sige det lige ud, altså det har nogle omkostninger, og så må man jo vurdere, om man mener, at de omkostninger er hævet over principperne. Ja, og det gjorde, som du selv kommenterede dengang her for et par måneder siden, det gjorde Marianne Jelved, kulturministeren, jo faktisk, da hun var i Kina i efteråret og havde arrangeret et møde med den systemkritiske kunstner Ai Weiwei, som hun så pludselig fik kolde fødder omkring. Hvordan synes du, hun håndterede den? At det var ikke nogen, det var ikke noget, hun fik høje karakterpoint for i kunstnerisk udførelse, men til gengæld så var hun jo ligefrem og sagde det næsten, vil jeg sige, som det var, nemlig at hun simpelthen var blevet frarådet at gøre det, og pointen er jo, at det ser bare enormt skidt ud i en dansk kontekst, at man på den her måde ligesom lader sig styre rundt i manesien af kineserne, fordi vi hylder jo princippet om ytringsfrihed. Vi hylder jo principperne om frihedsrettigheder og alt det, som vi står for. Og så er det kommer lidt til kort over for en så magtfuld stat som den kinesiske, som så åbenbart kan styre, hvem vores repræsentanter skal mødes med, og i særlig grad, hvem de ikke skal mødes med. Og det er jo et kæmpe problem. Ja, og det, der er bemærkelsesværdigt, det er, at det er jo ikke bare i Danmark, det er sådan. Danmark er endda et af de sidste lande, som har, hvad kan man sige, gået med til at danse efter Kinas fløjte her, fordi i virkeligheden er der jo få lande tilbage i Europa, hvor regeringschefer tør mødes med Dalai Lama. Hvad synes du, det er et udtryk for rent politisk? Jamen, det er et udtryk for svaghed, det er et udtryk for, at magtforholdene i verden ændrer sig. Og nu er jeg ikke sådan en geopolitisk ekspert eller noget, men det kan jo ikke rigtig ses på anden måde. Og derfor så kunne man jo omvendt sige, at hvis nu alle i Europa går enige om at sige, at vi vil ikke lade os trække rundt ved næsen af det kinesiske styre, og vi alle sammen står samlet, det er vel det, som man egentlig har det europæiske fællesskab for, så kunne man måske på den her måde lægge noget pres ind. At man kan jo sige, at kineserne på den her måde jo meget nemt kan få blod på tanden til at sige, at der er andre ting, vi gerne vil have, at danskerne eller europæerne eller andre ikke gør eller skal, så kan vi jo tro dem til det, om jeg så må sige. Og derfor er det også markant, at den eneste statsleder efterhånden, der tør mødes med Dalai Lama, det er jo præsident Obama. Ja, det har han jo gjort faktisk hele 2 gange, og senest, det er jo så sidste år nu, i 2014, men Det Hvide Hus gjorde jo et stort nummer ud af at sørge for, at der i hvert fald ikke slap billeder ud af Dalai Lama og Barack Obama sammen. Så lidt forsigtig har man alligevel været, men hvorfor kan han slippe afsted med at gøre det, når man ikke kan, når man hedder Helle Thorning-Schmidt eller Martin Lidegaard? Ja, åbenbart så er det siger sig selv, så er Obama ikke sådan, eller amerikanerne ikke på samme måde trynbare
kan man sige. Måske er det fordi, at der trods alt er så mange interesser hos kineserne i forhold til USA, at dem vil man alligevel ikke sætte sig op imod, mens lille Danmark åbenbart nemt kan tøjles. Og man må sige, at spørger man om det kan godt være, at det kortsigtede er fornuftigt i forhold til nogle handelsrelationer og nogle ministerbesøg og hvad ved jeg. Men den langsigtede konsekvens kan jo vise sig at være langt værre, nemlig at alle mulige forskellige store magter i fremtiden vil kunne forstå, at når man kan sådan set bare sige til danskerne, hvad de må og hvad de ikke må, og så true med at ramme os på handel og den slags. Og det er jo en farlig vej. Ja, et af stridspunkterne i den her diskussion, som jo sikkert går i gang igen i næste uge, vil sandsynligvis tage udgangspunkt i Martin Lidegaards i hans udtalelse om, at det vil være imod de spilleregler, der er aftalt med Kina at møde Dalai Lama. Han henviser jo til den her verbalnote eller officielle undskyldning, som Folketinget i 2009 afleverede til Kina. Den fastslår, at Danmark støtter et-Kina-politikken og dermed modsætter sig tibetansk uafhængighed. Men der står jo ikke noget om, at den danske regering ikke kan møde Dalai Lama, som jo er et religiøst overhoved. Hvordan tror du, at den her debat kan udvikle sig? Jamen, det er meget nemt at stille sig kritisk an, og det synes jeg også, at det tror jeg også, der er mange, der vil gøre, fordi hvem skal bestemme, hvem danske regeringsrepræsentanter skal mødes med? Skal det være den danske regering og danskerne, eller skal det være kineserne? Og det er jo bare det spørgsmål, som man stille og roligt kan stille sig selv og kan stille den danske regering. Hvem skal bestemme, hvem danske repræsentanter skal mødes med? Det er åbenbart noget, som i hvert fald i forhold til det her issue er op til Kina. Troels Møhlenberg, mange tak, fordi du var med her. Velkommen. Du lytter til Globus Kina. Her i studiet er det Christina Boutrup, og jeg har nu ringet til dig, Fred Juelsen, Senior Vice President hos Arla Foods og ansvarlig for det kinesiske marked. Velkommen. Tak skal du have. Det er jo ikke så længe siden, at danske producenter af økologisk mælk havde svært ved at få armene ned på grund af de uhørte høje priser, de kunne få for deres mælk ude i Kina. På et tidspunkt kunne man faktisk sælge en liter langtidsholdbar dansk økologisk mælk i Beijing for 29 kroner. Men nu har Arla Foods besluttet sig for at sætte priserne ned med næsten en tredjedel. Hvorfor det? Økologi er jo et forholdsvis nyt begreb i Kina, og jeg tror, vi skal gøre vores erfaringer. Det er cirka 1,5 til 2 år siden, vi lancerede vores mælk i Kina. Og der er sådan 2 forhold, der gør, at vi går ind og gør de tiltag, vi gør nu. Det ene, det er, at vi gør erfaring omkring, hvad det for mere pris forbrugeren ind er villig til at betale for økologi i forhold til normalmælk. Og det andet er, at vi oplever et dramatisk fald på priser på verdensmarkedet. Ja, vi har jo tidligere hørt, at på trods af det her med de faldende priser på verdensmarkedet, at Arla Foods salg i Kina faktisk vokser med 2-cifrede vækstrater, trods alt. Men hvor vigtigt er det kinesiske marked for Arla Foods i dag? Jamen, det er utrolig vigtigt. Det er det både indirekte, fordi at Kina er verdens største importør af mælk, og derfor er udviklingen i det kinesiske marked, efterspørgslen i Kina, den er afgørende for alle mælkeproducenter i hele verden. Så indirekte utrolig vigtigt. Direkte, der bliver Kina også mere vigtigt, fordi Kina er et stort eksportmarked for os. Og det er et af vores 3 vækstmarkeder, hvor vi siger, at vi har ambitioner om at øge eksporten væsentligt. Det er jo ikke så længe siden, at I også åbnede et nyt innovationscenter i Beijing, som jo skal udvikle særlige produkter til det kinesiske marked. Hvorfor har I gjort det? Jamen, jeg tror, at inden for mejeri og mælk, der ser vi de samme tendenser, som vi ser inden for mange andre industrier. Nemlig at Kina med den størrelse og dens vækst og efterspørgsel og den mere avancerede forbrugerudvikling, at vi ser innovation og produktudvikling ske mere og mere i Kina. Og det samme ser vi inden for mælk. Så vores ambition er at udvikle mælkeprodukter, som er mere målrettet den kinesiske diæt og den kinesiske efterspørgsel. Og når nu produkterne skal udvikles i Kina til kineserne, hvor skal råvarerne så komme fra til de her produkter? Er det stadig dansk mælk, eller vil I også begynde at købe ind lokalt derude? Nej, det er nordeuropæisk mælk. Altså Arla er et skandinavisk selskab med rødder i Danmark, og vores råvarer vil altid komme fra Nordeuropa. Målet er jo, har I meddelt i en pressemeddelelse tidligere på året, at udvikle en blockbuster i Kina. Hvad vil det sige?
Det vil sige, at vi får nogle produkter i markedet, eller et produkt i markedet under Arla-brandet, som får en stor efterspørgsel, som bliver en væsentlig mærkevare og kendt hos forbrugerne i Kina. Og det er noget, man aldrig sådan kan helt... Det kan man ikke planlægge sig til. Det bliver man nødt til at arbejde hårdt på, og det kræver fortsat hårdt arbejde at komme med nogle nye produkter. Jeg håber på, at vi inden for de næste 12 måneder kan komme med noget, der forhåbentlig kan blive en blockbuster. Men det er ikke noget, tiden må vise. Er det ikke også noget med 1 milliard? En blockbuster? Jo, altså 1 milliard er altid et godt tal, om det så er i omsætning, eller det er i volumen, eller hvad det er. Så er det den størrelse, det skal op i, og ikke mindst i Kina, for at det har en relevans i et så stort marked som Kina. Og hvor anderledes kan de produkter, I kigger på derude, så være i forhold til dem, vi spiser herhjemme? De har simpelthen nogle andre smagsløg, kineserne. Så hvad er det specifikt, de kigger på eller udvikler på? På mange måder, så er det samme produkter. Det er mælk, og det er mælkeprotein og den høje ernæringsværdi og det sunde i mælk, som også tiltaler kinesiske forbrugere. Det der er udfordringen, det vi ikke har set i Kina endnu, det er for eksempel ost. Det er stadigvæk et meget lille marked, som passer ikke særlig godt ind i den kinesiske diæt, hvor man spiser varme måltider 3 gange om dagen. Så vi håber jo på, at vi kan udvikle noget, som passer bedre ind i den kinesiske diæt. Frede Juelsen fra Arla Foods, mange tak, fordi du var med her. Det var så lidt selv, tak. Det var alt, hvad vi kunne nå i denne udgave af Globus Kina. Her i studiet var det Christina Boutrup, og jeg havde teknisk assistance fra Arbi Alexander. Du lytter til Radio 24/7. Om lidt er der nyheder.